Nu er vi i gang med at pakke sammen. Og vi er så røv dårligt. Hvad er vi færdige med? Vi er færdige med lejetur, der var kun 30 km. Hvad har vi også gjort? Pakket til sammen. Hvad har de andre ikke gjort endnu? Pakket til sammen. Var vi hurtige, eller var vi hurtige? Ja, vi var hurtige. Vores telt, det der står lige der, det er rigtig grønt og yndigt. Og vi flækkede kun posen en lille smule. Sådan det vel, mine forældre, de bliver rigtig stolte af mig. Ja, tak. Er jeg en skaldpan? Ja. Ej. Jeg vil sgu sige ja, jeg synes ikke, det kunne være røg sjovt af det der. Hun siger en skaldpan. Det er Rudi. Hej Rudi. Ej, kom nu. Og så er vi lavet sådan en flot gangbro her, men nu er teltet slået væk. Ej, vi er også flot. Gud, det er så skidt den ren. Vi er slow ish, og vi skal sådan gå ren på hele pladsen. Så det bliver monsterhygge. Skal vi lige se, hvor mit telt det har stået? Det har stået lige der på alt det grønne. Lærke! Er du klar? Nej. Nej. Hvor langt har vi hjem? 32 kilometer. Gider vi? Nej. Ligesom Maja siger, vi skal bare teleportere os hjem. Ja, yeah, fuck, hvor klogt, Maja. Maja, hvad er det med mig kæreste? Nej. Det er de ikke. Jo. Nej. Jo. Nej. Nej. Jo. Nej. Jo. Nej. Nej. Jo. Nej. Måske i fremtiden. Måske i fremtiden. Sammen der vi kommer tilbage på skolen. Og vi cyklede hurtigere hernede, end vi gjorde hjem igen, fordi at eller hurtigt tilbage på skolen, end vi gjorde ud, hvor vi skulle være. Og nu der skal vi bare ind i badet og finde alle vores ting og sådan ting. Vi cyklede det på en time og 25 minutter. Så det er voldgodt klaret. Nu kommer nogle af de andre, der kommer ind. Er vi glade? Ja. Ja. Er vi glade for ladet, når den ikke lå længere væk? Ja. Er vi glade, Marie? Vi er fucking glade. Og så her klokken halv, der skal vi ned og lave vores underholdning. Vi har planlagt ud vores ture. Hej Vigge! Hej! Hej! Ja, der har du det musik. Ja, det skal lige nu, der er altså nok så trafik. Vi tør at være for farver, eller ikke mere til. Det håber jeg har. Det skal være helt blot. Vi er nu på vej ned i lobbyen, der er loungen, så jeg er ikke sikker, hvornår min mor kommer, fordi jeg skal hjem den her weekend, så den er mega hygge, og jeg tænker også, at nu vil vi se, hvor meget jeg vlogger. Godt at se, but ses i hvert fald senere. Hej alle sammen, lige nu sker det, at jeg kommer ud til min far, jeg har været hjemme med min mor, så min far kommer og henter mig, nu er jeg taget til min far, og så skal jeg til seng nu. Men jeg håber rigtig, rigtig meget med videoen. Giv videoen en like, skriv en kommentar, og så håber jeg rigtig meget, at vi ses igen i næste video. Hej hej!